Hvad var det, jeg skulle sige igen? Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. I dag der skal I høre 10 facts om skjoldet. Fact nummer 1. Holger Tårnø tegnede det første forbundsmærke, som fik navnet FDF-skjoldet. Ja, det er godt tegnet, jeg ved det godt. Fact nummer 2. I 1924 havde 1., 2. og 3. klasse skjold uden halvstjerner og kant, mens væbnerelever, væbnere og patruljefører havde skjold med halvstjerner og kant. Det kan I se lige her. Fact nummer 3. Vi har haft 5 forskellige skjold, siden FDF blev stiftet. Vi havde det første skjold, så fik vi et nyt i 1939, et i 1988, så fik vi nyt igen i 2013, og så det nuværende skjold, som blev vedtaget i 2018. Fact nummer 4. FDF-skjoldet koster 18 kroner på 55 grader nord. Og jeg håber, jeg vil. Fact nummer 5. Efter FDF og FPF blev slået sammen, så brugte man begge skjold på skjorterne fra 1974 til 1994. Og drengene de havde FDF-skjoldet, og pigerne havde FPF-skjoldet. Fact nummer 6. I 1953 gav Forsvarsministeriet tilladelse til, at FDF-skjoldet måtte bæres på den militære uniform. Det måtte sidde lige her. Fact nummer 7. Hovedbestyrelsen kom i april 1994 med forslag til både nyt navn og nyt skjold. De ville kalde FDF for det frivillige børne- og ungdomsforbund. I kan se det nye skjold lige her. Fact nummer 8. Blå er det nye sort. Den sorte farve i det gamle skjold blev byttet ud med at være natblå i det nye skjold. Fact nummer 9. Skjoldet er rødt og hvidt for at symbolisere Dannebrog. Fact nummer 10. Efterhånden som skjoldene er blevet udskiftet, er der altså blevet færre og færre af de her takker på skjoldene. På det første skjold der var der 9 takker, men på det nuværende skjold er der altså kun 6. Tak fordi I så med i den her video. Hvis I har nogle idéer til, hvad vi skal lave 10 facts om næste gang, så kan I lige skrive en kommentar. Ellers så husk at like og subscribe og tryk på klokken, så får I notifikationer, hver gang vi poster en ny video. Vi ses!